Jeg glider ind i stilheden og synker dybere ned i freden. Imens jeg glider langsomt ned i stilheden, lader jeg alle uønskede tanker boble op, glide eller forsvinde bort. Jeg fokuserer hele min opmærksomhed på hjertet og kernen i min eksistens. Mit hjerte er mit stille og hemmelige sted. Hvor jeg kan føle livet, som det er, på den virkeligste og dybeste måde. I mit hjerte ved jeg med min intuition, hvad jeg ønsker. Og jeg ved, hvad jeg skal gøre for at finde det i livet. I mit hjerte kender jeg mig selv som et elskende væsen, sikker og venlig, blid og fuld af accept. Men mange gange har jeg åbnet mit hjerte på den forkerte måde. Jeg har åbnet mit hjerte for kærlighed. Men jeg har haft forventninger og betingelser til den kærlighed. Jeg forventede en gengældelse for min kærlighed. Og når jeg ikke modtog det, jeg forventede, så lukkede jeg mit hjerte og låste mig inde i mig selv. Dog er kærligheden i mit hjerte der altid, gemt og ventende, som en lille knop, ventende på at springe ud og blive en smuk og blomstrende rose. Hvad behøver jeg for at min kærlighed kan blive fri? Kun at vide, at jeg allerede er et kærligt væsen. Som kan lade mig fylde op af min kærlighed. Jeg giver slip på illusionen om, at jeg behøver at trække kærligheden til mig fra steder uden for mig selv.
som jeg sidder her, som jeg trækker vejret, som jeg eksisterer, som jeg er, føler jeg ren kærlighed i mit hjerte. Kærlighed, som er uberørt af tid, rum, forventninger og betingelser. Det er som om jeg indånder duften og skønheden af en perfekt rose. Og jeg bærer denne smukke, kærlige følelse ømt og blidt i mit indre. I denne kærlighed og skønhed er jeg en dyb og accepterende følelse for mig selv. Og min frygt og min usikkerhed opløses og forsvinder. Jeg bliver sikker og tryg med mig selv i mit hjerte. Når jeg ser på livets drama, er jeg sikker og tryg i mit hjerte. Sikker på mine styrker. Og sikker på mine muligheder. Og min kreativitet. Og sikker på mine evner til at overvinde forhindringer. Mit hjerte er stærkt af kærligheden og er i stand til at beholde kærligheden. Og imens jeg giver kærlighed og bliver elskende, vokser kærligheden. Først imod mig selv og dernæst imod andre. Som jeg bliver elskende, vil jeg tiltrække kærlighed til mig selv. Jeg bliver som den duftende rose, og jeg tiltrækker andres kærlighed, som de kommer for at værdsætte min kærlighed, åbenhed og skønhed. Jeg åbner mit hjerte helt for kærlighed og i kærlighed. Jeg bortkaster tvivl og frygt. Mit inderste væsen er kærlighed. Og jeg giver frit og åbent min kærlighed. Mit hjerte og rosen er ét, som tilbyder den blide duft, uden betingelser og uden forventninger. Jeg er hel. Mit hjerte er helet.